Leave me. I want to be alone. I 1940 holdte Charlie Chaplin en tale i sin film The Great Dictator. Filmen blev lavet om Hitler og omhandlede nazisternes handlinger under 2. verdenskrig. Filmen er en satire, der omhandler Adolf Hitler, som i filmen hed Hønkel. Tilfældet sker, at en jødisk barber ligner Hønkel på en prik. En dag bliver de to forvekslet, og barberen ender på Hønkels talerstol foran millioner af radiolyttere, hvor han bruger muligheden for at tale om fred og samhørighed. I'm sorry, but I don't want to be an emperor. That's not my business. I don't want to rule or conquer anyone. Filmen er lavet i 1940, så derfor har filmen været relevant i sin sammenhæng. Chaplin var på det tidspunkt bosat i USA, og lavede også filmen for at gøre især USA opmærksom på Hitlers gøremål. Chaplin havde en vision om at lave en antinazistisk film. Chaplins formål var at få USA med ind i kampen mod Hitler og nazisterne. Filmen hittede stort og blev hans mest succesfulde film nogensinde. Den var nomineret til 5 Oscar-titler for blandt andet den bedste film. Range 95,452. Range 95,452. Yes, sir. And clear. Fire! Filmen var både skrevet, instrueret og spillet af Charlie Chaplin. Filmen er også blevet anerkendt af moderne kritikere som en vigtig film i satirens historie. Rygterne siger, at Chaplin sendte filmen til Hitler, og vidner mener også, at Hitler så filmen 2 gange. Formålet med talen var at skabe opmærksomhed og debat omkring Hitlers og nazisternes handlinger i 2. verdenskrig. Talen skulle give folk et håb om fællesskab og om, at vi alle sammen skal stå sammen som en enhed. Han snakker til sit publikum, som består af soldater, men samtidig snakker han også til befolkningen i verden, som sidder og ser filmen bag skærmene. Even now my voice is reaching millions throughout the world. Millions of despairing men, women and little children. Victims of a system that makes men torture and imprison innocent people. I talen bliver der brugt meget patos, fordi han appellerer meget til følelser. Han siger meget vi, som er med til at skabe en fællesskabsfølelse, som igen viser, at han siger, at vi skal stå sammen som en enhed. Det første han siger er undskyld, hvilket også taler til vores følelser, fordi han siger det, man gerne vil høre. Vi vil gerne have, at han kapitulerer. Han skaber også ethos ved den ærlighed, som talen har. Han snakker om den elendighed, der har været. Det gør ham også troværdig ved at han anker. Han indrømmer sine fejl og indrømmer, at mennesker ikke er perfekte. Derudover bruger han en del bogstavrim for at lave et godt flow i talen og hæver tonelejet, når han vil fremhæve noget, ligesom Hitler gjorde i sin egen tale. Love of humanity in your hearts. You don't hate, only the unloved hate. The unloved and the unnatural. Soldiers, don't fight for slavery, fight for liberty. In the 17th chapter of St. Luke it is written, the kingdom of God is within man, not one man nor a group of men, but in all men, in you. You, the people, have the power. The power to create machines, the power to create happiness. You, the people, have the power to make this life free and beautiful, to make this life a wonderful adventure. Then in the name of democracy, let us use that power. Let us all unite. Der er mange af de ting, han siger rigtige og passer til den historiske tid. En påstand kan være, the way of life can be free and beautiful. Og belægget for denne sætning er, but we have lost the way. Han bruger også nogle gange gendrivelse. Det kan man se i denne sætning. We have developed speed, but we have shut ourselves in. Gendrivelse bruges for en modpart, som ikke er enig i din holdning, ikke kan sige, at man ikke har set det fra andre synsvinkler. Selvom Charlie var stolt af sin film, skrev han i sin autobiografi, at han ikke havde lavet filmen, hvis han var klar over alle de grusomme ting, nazisterne havde gjort mod jøderne i koncentrationslejrene. Vi har valgt denne tale på baggrund af den vigtige rolle, den spillede under 2. verdenskrig for at få USA med ind i kampen. Uden USA's deltagelse havde tyskerne formentlig vundet. Det er derfor, den her tale er så vigtig, da den spillede en relativt stor rolle i USA's deltagelse i krigen.